Nå, hvad var det? Hvad gør I ved ham? Bare rolig, dreng. Det er helt i orden. Det er en hest, der er bange. Men ham her, han er jo ikke bange for noget som helst. Han har jo helt fuldstændig tillid til jer. Det skal lige være klar til at lægge det frem. Skal jeg trække lidt ned med hende her? Ja, ja, vi følger bare dig. Ja. Det er simpelthen, fordi han har fortalt jer, at han keder sig. Men det kommer jo altså.